konkurrencen og afstemningen om, hvem der skulle være årets fodboldspiller i Frederikssund Kommune 2016, er slut. Fjordbold.dk har 7 gange gennemført den lille hyggelige konkurrence, som har handlet om at finde ud af, hvem der skulle have titlen som årets fodboldspiller i Frederikssund Kommune. Konkurrencen er i alle årene gennemført i samarbejde med Torben Hansen Sport, og vi synes selv, at præmierne, sponsoreret af Torben Hansen, har været meget fine for dem, der er blevet valgt. Desværre har det ikke været alle, der har forstået seriøsiteten i oplæg og afvikling, og vi må, om end med beklagelse, fortælle, at vi efter måneders overvejelser har besluttet os til at stoppe konkurrencen, mens legen er god og mens vi kan se folk i øjnene. Konkurrencen om, hvem der skulle være årets fodboldspiller i Frederikssund Kommune, er slut. Alle har kunnet stemme, og man har kunnet vælge mellem 8 kandidater, som alle fodboldklubber i kommunen har indstillet. Vi skal nok ved en senere lejlighed fortælle ganske lidt mere om det, og har andre lyst til at prøve at fortsætte, skal vi være de sidste til at forhindre det. Vi vil ganske enkelt bistå med råd og vejledning i den udstrækning, man kunne ønske det. Nu kaldes sig årets fodboldspiller 2016. Christoffer Dam er fast mand på OAI's første hold, og du skal imidlertid ikke snydes for igen at hilse på dem, der blev valgt de første 6 år. Så her kommer de alle sammen. Lad os for en stund gå lidt væk fra det ellers spændende håndbold og kigge lidt på fodbold igen. Som du måske har lagt mærke til, har Fjordbold.dk netop afsluttet afstemningen om, hvem der skulle være årets fodboldspiller i Frederikssund Kommune anno 2015. Selvom Fjordbold officielt kun har bestået i 5 år, netop her i begyndelsen af december, er det 6. gang, vi afholder konkurrencen. Den første spæde start var nemlig i januar 2011, hvor det så galt, hvem man synes, det skulle være for 2010. Konceptet var også dengang, at klubberne indstiller en kandidat, som alle så stemmer om, og det blev for 2010's vedkommende femholdsmand Nikolaj Monson, som fik flest stemmer. Nikolaj er stadig en yderst aktiv fodboldspiller i 5H IF og har været hele turen igennem, også omkring de organisatoriske udfordringer, klubben har stået overfor. Han er normalt bageste mand, men tager gerne en tur med op. Eller en tur helt nede, nemlig i målet for det nye Serie 3 hold. Efter den afstemning kom vi ind i mere regelmæssige rytmer, og holdt den næste afstemning i november 2011 gældende for det år. Her blev det igen en femhøj mand, der vandt, for Emil Sørensen løb med hele puljen og sluttede på en klar førsteplads. Emil har spillet i forskellige klubber, men hans hjerte ligger i 5H IF. Ingen tvivl om det. Så efter en kort tur til FIK her for nylig, er han igen at finde i den orange bluse. I 2012 var turen kommet til en kendt spiller, øst for Roskilde Fjord. Den fine første præmie løb Nikolaj Pettersson indstillet af Slangerup OIF med, og vi var kommet ind i Fjordbolds videoalder, så vi kunne se og høre lidt om ham. Vinderen Nikolaj Pettersson bliver 25 år her i december, og han har før prøvet lykken i FC Nordsjælland. Hvor gammel han så var dengang? Der var jeg 14-15 år, da jeg rykkede til. Ja. Der spillede jeg 3 år. Og jeg synes, det var rigtig sjovt at komme til en ny klub og prøve noget nyt. Ja. Nogle nye udfordringer. Spørgsmålet er så, hvad der blev ud af det ophold i Nordsjællands sportsmæssige førende klub. Jeg spillede først anholdet. Jeg var anfører på første hold efter det første år. Nikolaj er senere blevet anfører for det nye Serie 2 hold, og vi ser ham tit i aktion. For eksempel igen her. Ja!
Så i 2013 gik turen igen over fjorden, denne gang til kandidaten fra Dalby IF, Siad Faure, som også fik rigtig mange stemmer på førstepladsen. Siad fik vi også til at fortælle lidt om sig selv. Siad Faure har spillet i Dalby IF siden 2011, hvor han ankom til klubben og blev hængende. Der må være noget, han godt kan lide ved Dalby IF. Jamen, det er, folket derude. De er de flinkeste folk, der er derude. Ja. Så jeg har det godt med dem. Jeg faldt også hurtigt til derude, så ja. Det var meget godt. Mikkel Klitgaard blev kandidaten i 2014 fra Jægerspris IK. Mikkel Klitgaard snuppede omtrent en fjerdedel af de dengang afgivende stemmer. Han har også spillet forskellige steder. Du har ikke prøvet lykken i FC Nordsjælland? Ja, jeg har prøvet lykken i Mølstykke. Okay. Eller to sæsoner. Som ungdomsspiller? Ja, som ungdomsspiller sammen med min nabo. Som. Ja. I Jægerspris IK er det sådan, at klubbens kandidat vælges af samtlige seniorspillere, og klubben var ikke bange for at tilkendegive, at de værdsatte det valg, der kom ud af det i offentligheden. Her havde JIK en gave parat. Og inden vi starter kampen, så vil vi gerne se Mikkel Klitgaard op til dommerbordet. Mikkel Klitgaard op til dommerbordet. Yes. Grunden til, at vi gerne vil se Mikkel Klitgaard her på dommerbordet, er til dem, der ikke ved det, at der på fjordbold.dk har været arrangeret en afstemning blandt alle kommunens hold om en årets spiller. Der har været en afstemning, og der er over 1000, der har afgivet en stemme. Og af alle de lokale klubber, der er det blevet vores egen Mikkel Klitgaard, der er blevet valgt som årets spiller i Frederikssund Kommune. Det er vi selvfølgelig meget, meget stolte af, og derfor så har vi en lille ting til Mikkel, som tak for en masse dejlige oplevelser, vi har været på. Og så Mikkel Klitgaard er anfører for klubbens første hold. Så er vi fremme ved den seneste afstemning, 2015 altså, og vi skal igen en smut over fjorden, nemlig til kandidaten fra OAI Fodbold, Andreas Havlund. Men det lykkedes altså at finde et par. Og det var Nike, som du gerne ville have. Ja, yes, det er lige præcis. Ja. Det er rigtig rart, at Torben lige har nogle dækforstøvler, der kan spille i næste sæson. Ja, og de passer ligesom fod i hus. Det gjorde det. Andreas Havlund har spillet i OAI Fodbold i et års tid. Hvordan han har været tilfreds med det? Ja, der er faktisk. Det er en dejlig klub at spille i. Ja. Hvad med næste sæson? Næste sæson, det vil jeg lige finde ud af. Altså, jeg bliver i klubben. Det var så en lille opsummering på årets fodboldspillere i Frederikssund Kommune. Det er jo befolkningen, der vælger ham eller hende, og de stemmer sikkert på en, de kender og kan lide. Ligesom til andre valg som end. Den fremgangsmåde er der nogen, der ikke bryder sig om, men vi får aktiviseret en masse mennesker på den her måde. Men vi er meget lydhøre, hvis nogen har en anden og bedre idé. Spar og stop for det med en komité, der vælger. Det er dødens pølse. Vi har prøvet det i andre sammenhænge.